Jeg har været vidne til, at folk har taget deres eget liv, mens de var i behandling. Det vil sige, liv, der kunne have været reddet, havde der været nogle flere hænder. For det var ikke, fordi personalet ikke gjorde, hvad de skulle, eller hvad de kunne, men der var bare for få af dem. Jeg har været indlagt mere end 25 gange for mani og depression, og jeg er rigtig glad for den hjælp, jeg har fået på hospitalet. Men gennem årene, så har jeg set et system, som bliver mere og mere presset, og et personale, der løber hurtigere og hurtigere. Når jeg var allermest syg, og havde brug for, at der var et personale omkring mig hele tiden, så vidste jeg godt, at den tid, jeg fik, den gik fra nogle andre patienter. Der er ikke tid nok til at behandle alle ordentligt, sådan som vi har bygget systemet op i dag. Det giver en anspændt stemning på afdelingerne, en følelse måske af at være til besvær eller ulejlighed. Og når der er sådan en anspændt stemning, så fører det altså nemt til konflikter og til et øget brug af tvang. Vi har efter min mening alt for mange tvangsfikseringer. Jeg har vidnet fikseringer, der ikke var nødvendige, havde der været noget mere personale. Det er nemlig ikke ret svært at forebygge tvang eller mindske tvang. Og vi ved faktisk godt, hvordan vi skal undgå dem, men det kræver flere hænder. Der er altså ikke plads nok til de patienter, der er, altså sengepladser. Og det betyder, at folk bliver sendt hjem, inden de er færdigbehandlet, og så kommer de igen. Der er nogle rigtig høje tal for svingdørspatienter. Det har nogle store menneskelige omkostninger, og det er en rigtig dårlig økonomisk prioritering. Jeg har set folk, der blev sendt for tidligt hjem om fredagen, og de kom tilbage om mandagen med håndledene skåret op. Det kan vi simpelthen ikke være bekendt. Vi har så mange liv, vi kunne redde, hvis vi havde bare et lidt bedre system. Vi taler altså ikke om dobbelt så mange hænder, det er slet ikke det. Men psykiatrien er udsultet, og vi byder vores medborgere en behandling, som ikke er værdigt i et moderne samfund. Psykiske lidelser, det er komplicerede sygdomme. De skal mildnes med samvær og samtaler, og de skal lindres med omsorg. Psykofarmika og opbevaring alene, det gør det ikke. Under en af mine mange indlæggelser, der var der en sygeplejerske, der satte sig for, at jeg skulle i parken hver dag. Jeg var lukket inde i månedsvis på hospitalet, og jeg glemmer aldrig betydningen af frisk luft og vidder på de ture. Det havde en kæmpe indflydelse på min helingsproces. Den slags er der ikke tid til i dag. Vi oplever en enorm høj rate af selvmord i Danmark. Og en stor del af dem, det er ubehandlede psykiatriske patienter. Og en stor del af dem, det er patienter, som er i behandling, men som ikke får tilstrækkelig behandling. Det vil sige, at vi står med en masse dødsfald, vi kunne undgå, hvis vi ville. Tænk, hvis det her var inden for kræftområdet. Tænk, hvis vi mistede 12 kvinder på en fødegang. Tænk, hvis... Altså, det er fuldstændig vanvittigt, at man tillader sig at lukke øjnene for den slags tal. Men ved du hvad? De politikere, som skal prioritere vores sundhedssystem, de har ikke en idé om, hvad der foregår på de psykiatriske afdelinger. For hvis de havde det, så kunne de ikke få sig selv til ikke at handle. Jeg har oplevet de her ting på egen krop, og jeg oplever det hver eneste uge, nu hvor jeg kommer som frivillig på hospitalet. Og jeg vil sige til politikerne, I er simpelthen nødt til at gøre noget.